Non, non, segui me, se ci vuoi che non ti vedo. Men det, men det er smart, i stedet for med, med en sort eller en spray, ikke? Jo, det er virkelig smart, det her. Og man får det jævnt. Man får et pænt jævnt lag. Og det er en Ariel Freeza, ikke? Jo. Hvordan kører den? Jeg synes ikke, jeg kunne rigtig flere. Man lige prøve at tage fat i den. Ja, det er godt. Hvad er det forkert? Hva? Så hvad er det, jeg kunne forkert her? Jeg tror godt, jeg vil. Jeg skulle lige passe på den der. Jeg skal have den tilbage også. Jeg skal ikke bare trykke lige ned. Jeg skal også have den lidt tilbage. Ja, men det er selvfølgelig. Nu har jeg løsnet aftrækningen bag. Det er også... du ser, jeg trykker ned, med, og så river jeg meget, meget lidt tilbage. Ja. Nu har jeg taget den tilbage igen, det skulle hjælpe lidt på den. Ja, det er jeg løsning. Ja. Er bedre? Ja.
den arm. Ja. Og så synes jeg, at den er også fordi det er første gang, man har, man er også fordi man er en lille smule nervøs, ikke? Man er, ryster lidt for meget, ikke? Jo. Men ikke alligevel, så synes jeg, at jeg er. Men tag den her hånden, tag den op under, og støt sådan her. Og ind på lærret. Sådan her, nå ja. Og sæt fingrene ind på lærret eventuelt. Nu ser jeg godt sådan her. Skal jeg vise dig, hvad det gør? Ja. Så gør du, at du sprøjter for hurtigt ud, eller? Ja, det er sådan set fint nok. Jeg skal bare lige, hvad skal man sige, have gefühl med den, hvis man, altså. Men når jeg så finder det rigtige som DNA, der kan man ligesom se, der har fundet den rigtige. Så synes jeg, så går det fint. Ja, jeg plejer gerne at tage så langt som jeg rundt. Nå ja, det var måske ikke tosset det der. Og så tager jeg mine hænder, ja, så mine hænder ind, og så prøver, ja. Og så prøver jeg fælderne af benene. Hvis den ikke vil give mening, så gør jeg altid lige sådan. Du skal have fundet et eller andet system, hvor der har noget korset spændt op. Ja, det skal jeg i hvert fald have, når jeg sidder med det her. Skal jeg prøve at skrue den lidt ned? Jeg ved ikke, om jeg skal prøve at skrue den lidt ned for den. Fint. Okay. Mm-hmm.